Vi står her med Lennart Lauritsen kort før forårssæsonens åbning mod Næsby. Lennart, det er en god lang opstart, vi har været igennem her. Er holdet klar til at hente 3 point i dag? Ja, det synes jeg. Det synes jeg, det er. Vi kommer med et skarpt hold i dag og forventer også, at vi får noget med hjem. Fantastisk. Vi har aldrig tabt til Næsby. Det er blevet 3 sejre og 2 uger gjort det. Og du har selv scoret 3 mål imod Næsby, og det har alle sammen været hernede. Er der noget specielt med Næsby og det sted her, eller står vi bare godt til dem? Fyn er jo fin, som man siger, og det har gået rigtig godt de andre gange, vi har været hernede, og jeg har selv fået lavet en del mål, så det håber jeg også, det sker i dag. Super. Hvad bliver kampens resultat i dag? 3-1. Hvem scorer målene? Jeg scorer 2, og Laura scorer 1. Fantastisk, tak.